Hans, glæder du dig til fremtiden? Ja, det gør jeg. For det meste. Men jeg er også lidt bekymret for den. Hvorfor? Jeg er lidt bange for, at det teknologi, der ikke bliver taget hånd om, at det ligesom kommer til at tage over. Og det er den, der kommer til at bestemme over os, i stedet for os, der bestemmer over den. Når du tænker på sådan dit eget fremtidige liv, tror du så, at du selv vil have kontrol over den måde, teknologi bliver brugt på? Altså, det håber jeg, men jeg tror ikke så meget. Ikke al kontrol i hvert fald. Altså, der kommer til, ligesom nu, hvor jeg er ligesom mere bare en bruger, der ligesom bliver nødt til at bruge nogle forskellige teknologier for ligesom at kunne være en borger. Og det tænker jeg egentlig bliver ved. Altså. Synes du, vi der er dine forældre, eller vi der er din forældres generation, synes du, at vi har vi lagt teknologien godt til rette og den teknologiske udvikling, så det er nemt for jer at komme og tage over? Jeg er utrolig glad for teknologien, sådan normalt, men jeg synes måske ikke, der er ikke så meget demokrati i den teknologiske udvikling. Det har der i hvert fald ikke været i lang tid, synes jeg. Og det synes jeg, man kan se på nogle af de teknologier, vi har i dag, hvordan de ligesom virker. Sådan, ikke så meget, nej. Tror du, at din generation bliver bedre til at lave demokrati omkring teknologi? Ja, det tænker jeg, men det er jo ikke fordi, det er en tilvænningsproces. Man skal lige vende sig til, at der sker så meget udvikling, og hvordan man håndterer det. Men ja, det håber jeg da, at det bliver mere en demokratisk proces. Det håber jeg også. Og jeg tror i øvrigt også på, at I er bedre til det. Jeg tror, I kan rigtig, rigtig mange ting, som vi andre ikke rigtig fandt ud af at gøre ordentligt.